Hej, jeg hedder Isabel og har gået på Sjælens Rejse i 3,5 år og har næsten lige gradueret til sort bælte her i september. Jeg tænker, at jeg vil lave nogle træningsvideoer til jer, hvor vi kan træne sammen. Jeg har igennem rigtig mange år efterhånden undervist i Qigong og meditation, og har også lige nu undervist her i Center for Liv. Så jeg ved, at I til blå bælte gradueringen skal kunne de første 4 sektioner i Baduan Yin. Så derfor vil jeg lave åbningen med jer, og så den første sektion på en video, som jeg lægger op, så I ikke skal se den her præsentation af mig igen og igen. Så vi ses lige om lidt til en træningsvideo. Hej så længe.